Hej og velkommen til. Det er bare en lille kort video, hvor jeg vil vise indholdet i kassen, som står foran jer. Det er en metalbåndsav, som jeg har købt hos Paulimont i Tyskland. Og det har taget 4 dage, fra jeg bestilte den til den stod ved min dør. Så lad os se, hvad der er i kassen. En manual, og så en anden lille manual på tysk. Ja, det er sådan set begge to, men ja, det ved jeg ikke. Det vender vi tilbage til. Manualer i hvert fald. Og det ligner et emnestop. Eller en del af et emnestop. Der er et par ekstra klinger. Det er nogen, jeg har valgt at købe med, hvis nu uheld skulle være ude. Også nogle flere dele til emnestoppet. Kigger vi mere nærmere på. Sådan her. Så har jeg fundet et lidt mere stabilt bord til saven, så kan vi se lidt nærmere på den. En af hovedårsagerne til, at jeg ville have en lille båndsav, det var, at jeg nemmere kunne tage den med rundt, og selvfølgelig har en, der ikke fyldt så meget. Men det, jeg var mest træt af ved min anden båndsav, det var, at når jeg skulle skære i smi, så var det omstændigt at stille skruestikken om. Her der klares det let, ved at man løsner det håndtag her, og så kan man simpelthen, kan man dreje hele saven rundt. Super hurtigt og nemt, må man sige. Så det er en stor fordel. Det næste af det er, at jeg vil lave den om på sigt til, at den kan skæres som horisontal båndsav. Man skal så lige løsne en bold her om bagved, har jeg set, så den kommer helt op at stå. Og så vil jeg lave en form for et holder, som kan holde et vandanlæggende plan, så man kan stå og save den vej her. Skruestikken synes jeg kører rigtig fint, og det hele er støbt, så den virker sådan rimelig gedigen i det. Nu når det skal være en sav i den lidt og et lidt billig ende. I tilbehørspakken, eller ekstra posen, der lå 4 fødder, som jeg lige skal have sat på om lidt. Og så ellers den her stang, som man skruer ind her. Sådan der, sådan en kontrametrik. Og så ellers det her stykke plastik, man kan spænde ud over. Hvis man skal skære mange gentagende emner, så har man et fast stop at køre op til. Så umiddelbart så ser det rigtig godt alt sammen. Det er en fiks lille sav, må man sige. Lige prøve at sætte de 4 begge på der. Jeg kan lige låse den her, så den ikke giver sig. Så. Således. Og det sidste. Så er vi sådan set nået dertil, hvor vi skal til at prøve at skære med den første gang. Jeg vil gerne prøve at starte den op. Man siger altid, at det er en god idé de første 3, 4, 5 gange. Man skærer med den. Ikke skære med samme styrke eller tilspænding, som man ville gøre normalt. Altså ligesom der er en indkøringsperiode på klingen. Og så er det altid en god idé at have den her justeret. Jeg skal lige lægge frem. Sådan der. Måske justere den så tæt på emnet som overhovedet muligt, så klingen bliver styret bedst muligt, ikke? Ja, lad os prøve at se om den kan køre. Motoren den er udstyret med af en 230
30 volts, og den er på 400 watt. Den har indbygget hastighedsregulering, så man kan justere det trinløst, og den kan køre fra 35 til 80 meter i minuttet, mener det er. Jeg skal nok skrive det sende et link til serven til Powermods hjemmeside i beskrivelsen på YouTube her. Ikke? Der er også en overbelastningssikring på, hvis den skulle køre fast, eller man skulle være for hård ved den, så vil den springe ud, termosikring, og så kan man trykke den ind igen, når den er klar igen. Og på toppen her, okay, prøv at dreje kameraet en gang. På toppen her sætter der en tænder- og slukknap, som man kender det fra andre elektroniske ting. Og ellers, når man er klar til at køre, så er det bare at trykke knappen ind, og så starter den. Og så kan man så justere hastigheden her. Den kører forbavsende lydsvagt. Jeg havde frygtet, at den ville larme lidt mere, så er det ikke kun et stort plus eller en fordel. Så er vi klar til at skære det første snit med saven. Jeg har valgt at skære et stykke aluminium over for at prøve det, også for det er lidt blødt materiale jo. Som sagt, så er det jo en god idé at ikke være for hård ved klingen til at starte med de første par snit, man tager med den. Og nu er det jo den klinge, der følger med, når man køber saven, så det er jo måske ikke den bedste kvalitet. Og ligesom med så meget, så hænger pris og kvalitet sammen jo. Der er jo et hav af forskellige klinger til dem, tandantal og sådan noget. Og det er igen det, hvor store emner skal man skære, og hvad materiale skal man skære. Så det er sådan lidt, det er lidt en jungle, men hvis man køber sådan en god all-round klinge, så er man jo rimelig godt dækket ind. Jeg håber, at jeg kan bruge den uden at skal lave alt for meget kølvand eller noget på den, for at holde svineriet ned på et minimumsniveau. Ellers så kunne man jo lave en bakke, en stå på, og så have en lille kølvandspump på, der kunne cirkulere vandet. Ikke? Men vi håber, det går uden for meget. Så. Jeg lige skulle sætte den til. Nå, det er nok her, vi skal trykke sådan der. Så. Det ser umiddelbart godt ud. Nu må vi se. Vi kan prøve at skære et stykke til. Det er nok svært at se på kameraet, men det er et rimelig godt snit. Så vil jeg skrue lidt op for hastigheden i gang. Og sådan her.
Det er bare sådan lige ved at have liggende. Det er noget rustfri stål. 316. Lige en rør, vi kan prøve at skære over i gang. Og rustfrit er det en god idé at køre så langsomt som muligt. Jeg rykker lidt. Skal vi ikke fros. Ja. Det var nemt. Prøv at trække den i smiger. Den kan jo skære helt om til 60 grader. Det er ikke alle de små sav her, der kan stille så meget om. Ikke at jeg måske har noget at bruge det til. Det er altid 45 grader, hvis det er noget, men det er jo ret at kunne det. Skal måske se, hvad jeg kan se. Vi kan prøve at skære, vi skærer 45 grader her. Så. Så. Det er selvfølgelig bare lidt par hurtige testsnit med den, for at se hvordan den kører. Jeg skal nok komme nogle flere videoer. Men det er jo primært fordi jeg har kigget selv på internettet eller på YouTube, om jeg kunne finde noget på den sav her, inden jeg købte den. Men der var ikke rigtig så meget hen, så jeg tænkte, nu vil jeg prøve at lave en video selv. Så kan det være nogle andre, der kan få glæde af det. Men umiddelbart så ser det fornuftigt ud indtil videre. Jeg har lige fundet et stykke nylon frem, det kan vi også prøve at tage et stykke af. Bare for sjov. Det burde den jo nemt kunne holde igennem. Der kan vi godt give den en masse omdrejninger. Kan vi jo lige prøve at sætte det der emnestok op. Så lige lidt hurtigt. Ja. Nu gør vi så, hvis vi skærer den der. Tager den der. Så er det bare at skubbe frem til stoppet og køre igen. Således. Lidt svært at se. Men det er nemt i hvert fald. Jeg skal som sagt nok lave nogle flere videoer med den, hvor jeg viser, eller jeg saver nogle flere materialer, firkantprofiler, rundeprofiler og så videre, så man kan få lidt syn for sagen. Det er som sagt også for forhåbentlig hjælpe andre, der har kigget på sådan en lille metalbåndsav hjem til. Det savner jeg selv i hvert fald, da det var, jeg skulle købe den her. Jeg synes, at den er pengene værd. Meget kompakt, og det sker rigtig godt.
støjniveauet er lavt, og generelt bygkvalitet virker fornuftig. Jeg tror ikke, det kan gøres ret meget bedre til prisen. Så, men der kommer lidt mere senere. En ting, der også er værd at tilføje, det er, for at få det bedste ud af sådan en båndsav, så skal, som sagt, styret være så langt frem som muligt mod emnet, og klingen skal være spændt tilpas hårdt nok op. Og det er sådan lidt, der må man prøve sig lidt frem. Den må ikke være for stram, og den må heller være for løs. Er den for løs, så begynder den at skære skævt, og er den for stram, så begynder du at belaste hjulene inde i saven. Og det næste er, at man skal ikke trykke for hårdt. Trykker du for hårdt, så har den tendens til at køre skævt eller save skævt, og det er der ikke nogen fidus i. Man kan ligesom mærke, hvordan, når den kører dernede, hvordan den skal skære sig dernede. Man skal ikke presse den ned igennem. Og afhængig af hvad materiale du skærer, så rustfri stål i den duer det at køre langsomt. Det er bløde materialer af nylon, aluminium og sådan noget, der kan man godt køre noget hurtigere. Nu er det jo en metalbåndsav, man kan jo nemt skære træ og andre ting på den også. Så den er rimelig altid, må man sige. Især når jeg får lavet, så den kan komme op og stå på højkant, så man kan bruge den som horisontalbåndsav, så kan man begynde at skære ind i små emner og sådan. Det er helt sikkert, det vil gøre, at den bliver noget mere alsidig.